Hej, mit navn er Janne, og jeg vil nu vise dig, hvordan du får et 2-for-1 Go-medlemskab, så du kan få fat i alle de gode 2-for-1 tilbud, vi har i København. Det er nemt og sikkert at købe et medlemskab, og du kan gøre det både på vores hjemmeside 2for1go.com og på 2for1 Go-appen. I den her video der vil jeg vise dig, hvordan du køber dit medlemskab på din app. Når du køber et medlemskab, så bliver dine tilbud knyttet til din profil. Så for at købe et medlemskab, så skal du altså først oprette en profil og så logge ind på den. Her på shopsiden, der kan du så se en liste over alle de forskellige medlemskaber, du kan vælge imellem. Du kan se i titlen, hvor lang tid medlemskabet varer, og du kan også se her til højre, hvor mange tilbud der er med i medlemskabet. Når du så klikker dig ind på et medlemskab, så kan du også se en lang liste med alle de tilbud, der er med i medlemskabet. Og så kan du også klikke på filtrere og sortere funktionen heroppe i højre hjørne, så du kan bruge de forskellige filtre til at udforske, hvad det er for nogle tilbud, der er med i medlemskabet. Når du så har besluttet dig for, at det er det her medlemskab, du gerne vil have, så klikker du bare på køb nu-knappen. Og så vælger du betalingskort, og så kommer du frem til betalingssiden. Betalingssiden den er ganske sikker at bruge, og alle dine oplysninger de bliver krypteret. Så du udfylder bare de forskellige felter med informationer fra dit kreditkort. Og når du har gjort det, så klikker du på den grønne knap. Når betalingen den så er gået igennem, så er dit medlemskab aktivt, og så har du alle dine tilbud under mine tilbud. Og så er det bare med at komme i gang med at bruge alle dine nye tilbud. Rigtig god fornøjelse.